Walumbe wa chombonya bonyo pisa bobyo teganya wa chonchiga chiganga sirina chena kola. Walumbe wa chombonya bonyo pisa bobyo teganya wa chonchiga chiganga sirina chena kola. Nangobi Magumba er alene med sin søn Moses på 19 år. Udover sine fysiske handicap er han næsten blind og samtidig udviklingshæmmet. Uanset hvor man er henne i verden, så er der ildsjæle, der kæmper for at sikre et værdigt liv for folk med udviklingshæmning. Også selvom der er mange andre problemer at kæmpe med i landet. Det er organisationen Uganda Parents of Children with Learning Disabilities, også kaldet UPACLET, som holder afslutningsfest efter en 2-dages workshop om organisationens virke i fremtiden. This is a movement which was started by parents, and we are trying to put all the parents together, as many parents as possible. Selv efter 9 års virke er det ikke nemt at få folk ud af busken, og heller ikke nemt at drive organisationen med kun få støttemidler i et land, hvor udviklingshæmning er tabuiseret. Yes, our goal is to make sure that our children are known and accommodated, mainly by the parents and then by the government and all the members of the community. And also that in the end they get all the services which are available for everyone in the country. Det er et stort mål at have, og der er der også lang vej endnu for at nå ud til familierne med de minimum 300.000 udviklingshæmmede, der er i landet. Et land, der kæmper med fattigdom, analfabetisme, AIDS, miljø- og energiproblemer, og samtidig er belastet af politisk uro og en væbnet konflikt i området mod Sudan. Men det er også et problem, fordi de fleste bistandsprojekter, forståeligt nok, har koncentreret indsatsen omkring fattigdomsbekæmpelse. For eksempel hvis man kigger på det samarbejde, vi har med Uganda lige nu, så er der ikke særlige indsatser rettet mod udviklingshæmmede lige nu i landeprogrammet. Men det betyder jo ikke, at hvis det var, at der også kom skred i udviklingen på den ugandiske side, at vi kunne gå ind og arbejde med det område. Selvom udviklingshæmmede altså ikke er med i landeprogrammet lige nu, betyder det ikke, at der ikke sker noget på den front. Landsforeningen Lev er engageret i Uganda, fordi vi synes, at det er vigtigt, at vi også som organisation, handicaporganisation i Danmark, er med til at etablere bistandshjælp i Uganda. Landsforeningen Lev har med støtte fra Danida siden 1997 været en aktiv samarbejdspartner for UPACLET. Der er godt 3.200 medlemmer, hvor kun en ganske lille procentdel kan betale for medlemskabet. They cannot work, I've already told you. They are ever dependents. UPACLET er officielt registreret som en NGO-organisation og har hovedsæde i Entebbe, hvor der i dag er ansat 6 personer. Aba ali kuko okubaawo nyenka nekimutuusaawo okuba nti akola ebyo era bwe tubanga tuliwo mubuuza nti ki ati nze oba erandiiriranga nti ng'ozirawo. Moses er konstant afhængig af hjælp, så Nangobi Magumba har været nødt til at tilrettelægge sit liv og sin hverdag tæt omkring Moses.
Et liv, der ikke gør det nemmere, når der opstår problemer, selvom naboerne er hjælpsomme. Kale baneiba abo bantu balungi bambisa bulungi era emba n'obuzibu bafunye mu musuuda kuba engeri y'okumutwala mu idwaliro wale afune oba treatment kuba mbanza sende na beda dokita kumuleeta emba wairaku tumuta ku gaali twagemerera twatwala yafuna obwibanda. Hendes situation er meget typisk for familier med udviklingshæmmede børn, ikke mindst for de mange enlige mødre. Ikke langt fra Moses bor enken Margaret Kimera og hendes søn Kawaka på 20 år. Og her er det samme, der gør sig gældende. Tata wa mama. Tata mnyolo. Det er ikke med sin gode vilje, at hun må binde ham. Men hvis hun ikke gør det, stikker han af eller ødelægger afgrøderne. Han kan ikke orientere sig, og han besørger alle mulige steder. Så for at passe sit lille jordlod og dyrene, må hun altså ty til det her. Som så mange andre enlige kvinder, så er det hende, der reelt er bundet og udelukket fra et normalt socialt liv. Vi hjælper upakkeligt med at etablere sig som en handicaporganisation bredt på en sådan måde, at de kommer rundt i samtlige distrikter i Uganda. Upakkeligt er i dag aktiv i 19 af Ugandas 56 distrikter. Her er vi i byen Jinja, hvor vi er inviteret med til opførelsen af et lille teaterstykke, som forældrene selv har skrevet, og hvor de selv spiller alle rollerne. Selvom det hører til sjældenhederne, så har Moses og hans mor også fået muligheden for at overvære det. You see, we started a drama group as one of the channels through which we can sensitize and educate the masses so that we can bring the plight of the life, conditions of life of the children with intellectual disability into focus. Handlingen er realistisk og typisk for en familie med et udviklingshæmmet barn. Manden tager afstand fra sit eget barn og påfører konens skyld. En lektie, Mrs. Magumba kan ikke genkende til. Nasose okwega nti tininze ndizenga era nayegamu nti buli lwozaala mwana mutabuka nani n'omusaada munumba era wasigalanga omusaada abandi bakubwa kale ng'oyo yona bw'olina omuzaano baabwe bali mukuba bamugobaganya ayenze ekyembi owange yalimukira irala kayiti kamubonaku yagiira irala. Mwana mizimu ajatano obanogera katono samena mateka. The theme of the play, the gist of the play was actually about eliminating the negative attitudes against these children with intellectual disabilities, and also to discourage the general public having the attitude of thinking in terms of going to traditional healers under pretext that the children were being bewitched. For Nangobi Magumba handlede det mere om skyldfølelse. Udover problemerne med Moses, så havde familien netop mistet deres tredje barn, som havde været blind fra fødslen, og det skabte yderligere problemer i familien. Kyandawukanya naye nze tyakimanya
aye nga okusinziira ku bantu be maama we yali akaaliwo nga bakobanga mbonze mbazaalira ki abaana abatulu. The husband was trying to disown the disabled child just because he thought that as he had some other able-bodied children, so this one maybe was not his, it was somebody's responsibility. Her belæres han af en medarbejder fra Upaklet, og afslutningen taler for sig selv. Uganda Parents of Children with Learning Disabilities. Oh, Upaklet. Det vigtigste i det arbejde, der foregår i distrikterne, er dog samværet med andre. Yeah, when the parents met, actually they discussed ideas of how each family goes about with their ordinary daily life. So if somebody is in a certain venture like poultry farming, do at a small scale, he teaches others how to go about it. And if another one is in piggery, he does likewise. Omwana ono okusooka yazaalibwanga mulamu. I de første år, hvor Mrs. Magumba var med i forældregruppen, handlede det mest om at lytte til andres erfaringer. Bwe ntuuka eyo era naayagana y'abaana nga boona bakosefu nga mwazuuzi. Zena twajja nga twegayita tutyo mu mukwano miba nange kyantoolaku ennaku ye nali nayo kuba nali waakufa n'omwana oyo afe. Batwala tata ewuwo mu lusuku mutaka wandeka nga ntangala nga sirina kye nakola. Batwala tata ewuwo mu lusuku mutaka wandeka nga ntangala nga sirina kye nakola. Kubanga omuntu otubaire ababiri n'anumako ku bunandekera omwana oyo nensigala nga mbonaabona naye. Nawulira bubi era n'abansazeewo wakiringula obutwa nnwe mpe n'omwana tumwe twembi tufe. Olw'okubanga nali mbonanga tikaalina mugaso n'omwana oli ye naazira mugaso ku nsi. Walumbe lwakyo mbonyabonya mpisa buyo nteteganya lwakyo nkiga nga sirina kye nakola. Ekabiri wadakulira bulire. Nikubona. Era olunaku lwe nali nja okikola Kiyidi Katonda bwe yaleeta mukyalo oyo yendi. Bwe yajjanga andiisa ebigambo ebyo naiddamu omutima n'akanti oke ndakuyiddayo. Upaklet har siden starten kæmpet hårdt for undervisningsmuligheder til deres udviklingshæmmede børn. Mulighederne er ekstremt små, men et godt eksempel finder vi her i Entebbe. Tomorrow, come to school when the fingernails are short. Let me have a look at yours. I think there are not very many schools for these children. And the parents are not so sensitized to the fact that these children need to be taken to school. And a few who know
think that it's the government which is supposed to support these children. They think these children demand, they need a lot of care, which the parents don't have. Science! From tuberculosis. Det er et eksempel på, at det lykkedes for den forældregruppe, der i starten etablerede handicaporganisationen Upaklet, at få skabt et område, hvor man forsøger at sige, at det kan nytte at give børnene en dagligdag på en anden måde. Der er tusindvis af børn, der aldrig får muligheden. Og spørgsmålet er, hvor de er henne. Eller man kunne spørge, hvor børnene her ville være, hvis det ikke var for skolen. Some would be at home because the relatives or the guardians have no money to fund them, and others don't see a future in these children with mental retardation because some of them are severe, so they don't feel like getting anything out of them. Det er kun, når de får ekstra hjælp fra andre sider, at det lykkes for skolen og skolens lærere at give børnene lidt andre oplevelser. So we teach them social life, and we teach them skills that can make them become self-reliant, so that after here, even if somebody went out, can go out and do some little work to get some fund. So we train them to become self-reliant. Set i et større perspektiv, så handler det om at skabe muligheder for, at forældrene kan forsørge sig selv. Nangobi Magumba har fået støtte af Upaklet til at starte sin egen lille butik. Som en sand iværksætter har hun da også yderligere planer, som kan skabe en ekstra indtægt. Singa business yange yegasigama kusinga ku byabo ninsobola okumala ebisenge byange bireri byasigala bale kwe tuli kumpi ni St. John abaana abasomi obataku mu bisenge omubona bayongeranga okuwaako ka income wasobola okuba abaawo okwebeesaawo. Kugirenga tunonga bweruti bonoga emwanya yengedde obulungi bogira nojjako ebitititi bino nolongoosa bwoti. Her i Luvero har Upaklet støttet flere familier i et fælles projekt, hvor de dyrker bananer og kaffe på økologiske præmisser. Vi kan godt se, at en af de ting, som mange af forældrene efterspørger, det er, hvordan kan vi få hjælp til at overleve? Det kan vi jo ikke som organisation gå ind og være med i, men vi kan kanalisere noget viden til nogle af de andre hjælpeorganisationer, som har med direkte landbrugsstøtte at gøre, og derved kunne Upaklet jo via et samarbejde med nogle af de andre hjælpeorganisationer kunne få glæde i nogle af de arbejdsområder, de er eksperter i. Arbejdet i plantagen er ikke så krævende, at der ikke er tid til at passe de udviklingshæmmede børn. Derfor er der overskud til at gøre noget for dem. For den lille dreng, som førhen var skjult, er der nu med Upaklets hjælp skabt mulighed for, at han kan komme i skole. Det er repræsentanter fra distrikterne, der ankommer til workshoppen, som er arrangeret i samarbejde med LEVE. Vi har gennem nogle år deltaget i forskellige workshops,
hvor vi har forsøgt at uddanne de politiske i Upaklets landsledelse, for at de kan dygtiggøre sig og viderebringe noget af den viden videre ud i distrikterne. An organization is like a living organism. That workshop was very timely. It was based on 3 assumptions: the time for criticism, the time for dreaming or utopia, and the time for reality. And we put down plans to start making it an umbrella organization. Jeg tror, hver gang, at der bliver afholdt en workshop, så er det ligesom en øjenåbner. Og en væsentlig del i det er jo, at man nu forsøger at samle alle mennesker, som har med forskellige mentale handicapgrupper at gøre, og få dem samlet under en hat, under Upaklet, og derved får man en større politisk magt. Og i sidste ende handler det om at samarbejde og adgang til ressourcer. Det er som i mange andre fattige lande også en kamp om ressourcer, økonomiske ressourcer og adgang til hvad skal man sige, samarbejdspartnere, som en dansk ambassade for eksempel vil være. Men der er jo ingen tvivl om, at målet bør jo være, at der er samarbejde. Der er altså åbninger og potentielle muligheder for at komme videre. Kuba bina lindowooza byonna nabivwako. Era kyenayegamu nayega endabirira y'omwana, endiisa y'omwana, engeri gyenina okumutaako omukwano, kuba tutuuka ekiseera twagaya, twayemba ennemba, zena nnemba naye ennemba ezo dayembye ng'obwira, twayirawo twayemba twembi. Tucheze, tucheze, tucheze rumba. Tucheze, tucheze, tucheze rumba. Lwaki olikola otyo mu? Oli kino? Awe. Levs mål er, at Upaklet kan blive selvstændig på en sådan måde, at de selv kan arbejde videre med de problemer, der er i en så stor organisation. Voice of the voiceless. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at bistand og udviklingssamarbejde er noget, der virker. Our wish for the future is to improve the quality of life of these children. Behovet, målet, ønskerne og forhåbningerne står nu klart for alle. Kun fremtiden venter. Moses mbulowoozaako nti akaali n'obulamu kuba engeri gy'aba nga atolayo ebyo ebyokwemba alya bulungi kwegamba nigaibula tutyaime awo tuba n'emizaano yakubako ni mu ngalo twayemba tutyo kale nze obulamu wa Moses ndidi nti bukaali bulungi. Voice of the voiceless.